Hypnose oplever jeg bliver mere og mere normalt. Der er flere og flere, der bruger det, og der kommer også flere og flere behandlere, og det er fantastisk, fordi det er et helt unikt redskab til at hjælpe folk. Og det jeg gerne vil prøve at afmystificere lidt, det er, at hypnose er ikke sådan noget, hvor jeg får dig i en tilstand, hvor jeg har fuldstændig dig i min vold. Det er slet ikke sådan, det hænger sammen. Hypnose er en helt naturlig tilstand, hvor man stille og roligt kommer ned i en anden form for ro, hvor man ligesom samarbejder med ens underbevidsthed. Og det er vi mennesker ikke ret gode til. Vi er ikke gode til at komme ned i den ro, fordi vi lever i et samfund, hvor det bare kører med 800 i timen. Så det at bruge hypnosen, som jeg gør som hypnoterapeut, det handler udelukkende om at få ro på systemet, og få dig ned og mærke din underbevidsthed, og få guidet dig til at bruge din underbevidsthed til at slippe det, der modarbejder dig. Det er fuldstændig naturligt, og du er med hele vejen.